Ej, hvor er det godt at se jer igen. Det er jo bare utroligt. Jeg er bare helt fyldt med det, jeg har hørt. Vi har bare oplevet så meget i dag, og det er bare så fantastisk, men egentlig så var de jo ikke så uenige om, hvad en god ven det var, når man sådan spurgte børnene, og så spurgte vi mormor, de sagde lidt det samme sådan. Men der var bare én ting, jeg lagde mærke til, som var helt speciel. Det var det der med, at mormors ven var sådan en særlig en, som galt for hele livet. Ham der er Jesus? Ja, det er ham, jeg er sikker på. Ja. Jeg er også bare det der med, at han vil være ven for livet. Mm-hmm. Altså, det er altså længe. Det kan jeg heller ikke lade være med at få ud af hovedet. Jeg har det sådan, at det nærmest bobler inden i mig. Marianne, det er bare fordi, du drukker for meget sodavand. Nej, nu er det jo ikke, altså... Jeg tænker ikke kun på mad og drikke, ligesom visse andre gør. Nå, er det mig, du tænker på, eller hvad? Ja. Okay. Nej, jeg tænker på den der... Jeg bliver bare så glad. Altså, det der bobler indvendigt, det der med, at jeg hører om venner, det kommer bare til at fylde. Sådan. Så du kan høre bobler ind i maven, er det, du fortæller mig? Må jeg høre? Ja. Marianne, det er mere som om, det rumler lidt, synes jeg. Nej, det er ren glæde. Prøv at tænke. Hvis nu I alle sammen rejser jer, så man også kan mærke og høre, om det bobler ind i jeres maver. Prøv at tænke. 1200 boblende maver. Ja, det kunne give en kæmpe stor prut, hvis man sådan lukker det hele ud på en gang. Nej. Altså, prøv at tænke. Kan vi ikke synge den der boblesang? Jo, lad os gøre det. Det er fordi, vi kender en sang, som handler om bobler, og måske kender I den også. Og så er der sådan nogle fakta til, at jeg håber, I vil prøve at se, om I kan være med. Ja. Er I klar? Måske er de også. Halleluja. Det bobler ind i mig. Halleluja. Det bobler ind i mig. For jeg er glad og fri, og det er jeg fordi, at Jesus elsker mig. Halleluja. Det bobler ind i mig. Halleluja. Det bobler ind i mig. Halleluja. Det bobler ind i mig. For jeg er glad og fri, og det er jeg fordi, at Jesus elsker mig. Halleluja. Det bobler ind i mig. Så må I gerne sidde. Jeg tror faktisk godt, de kendte den, Marianne. Ja.